alle sammen, og velkommen til den her video. Det her bliver vores velkomstvideo til vores kanal her på YouTube. Vores anden blev slettet. Det var faktisk også virkelig dårlig kvalitet. Men ja, og jeg undskylder lige, fordi jeg ligner lort for det første. Ja, og mine øjne begynder at løbe i vandet lige om lidt. Så ja. Men ja, det bliver vores velkomstvideo. Så velkommen til vores kanal først og fremmest. Og hvad vil der være på kanalen? Der vil være vlogs, og der vil være DIYs, og der vil være challenges, og outfit of the day, og hvad mere? Sådan noget make-up tutorial, har du sagt det? Nej. Og outfit of the day, det sagde du også, ja. Og så vil der være sådan noget vores make-up samlinger og favoritvideoer. Ja, altså, og hauls. Ja, altså det folk, de sådan normalt laver videoer om her på YouTube, det er det, vi vil lave videoer om. Så ja. Hvad er der ellers mere? Nej, det var så vores velkomstvideo, så vi håber, I vil like og subscribe og kommentere. Og vi vil også lave en Ask Me video, så ned i kommentarerne og skriv nogle spørgsmål. Hej.